Hvor lang tid rider du så på hver hest, sådan cirka? Cirka sådan 25 minutter til en halv time per hest. Ja. Selvfølgelig nogen, der får lidt mere ind imellem, men nogle lidt mindre ungheste, de får lidt mindre. Ja. Så starter vi her ved 8-tid med at ride, så rider vi frem til kl. 1. Ja. Sådan kører en hel hest igennem, og så holder vi en times middag, og så starter vi med at ride igen der ved 2-tiden, og så rider vi til vi er færdige. Det er vi sådan som regel ved 6-tid. Ja. Det er sådan fra 8 til 6 hver dag som regel. Okay. Jeg troede sådan set, det var senere, man var færdig. Ja, nej, det er som regel på 6 måneder. Nu har vi også en mere ansat, end vi plejer at være, derfor så er vi måske færdige lidt før. Ja.